og velkommen til Quiltefans Netbom 2016. Vi skal i gang med blok 3. Til blok 3 skal du bruge mønstrene til dine stamps til blok 3, og ligesom til de andre skal du bruge 6A og 6. Når du har fået dem printet, så skal de skæres ud. Og husk at skære uden for den yderste linje, så du har mulighed for at skære dem til, når du har syet dem. Du skal også bruge skemaet her til at skære delene til blok 3, og det foregår på nøjagtig samme måde som ved blok 1 og 2. Jeg synes stadigvæk, det er klogest at starte i bunden, og her der er det med del 12. Og igen er der masser af dele, der skal skæres i rektangler, som deles til trekanter. Du skal være opmærksom på at se efter, hvilket stof der skal bruges til den enkelte del. Der er ret mange dele i blok 3, så det handler om at holde tungen lige i munden. Husk også at se efter, hvordan delene passer på dine stamps, så du får lavet en A-bunke og en B-bunke med stoffer. Husk, at hvis du bruger stof, der har for- og bagside, så skal du lægge stofferne med retten opad, inden du deler dem til trekanter. I forbindelse med blok 3 skal vi også snakke om at skære de sidetrekanter, der skal sættes på blokken, hvis du gerne vil have dem gjort kvadratiske. Og der er en skabelon på sidste side af mønstret her. Og hvis du gerne vil skære efter skabelonen, så kan du lave en stoffer og lægge skabelonen ovenpå og skære. Hvis du ejer en 60 graders lineal, som den her, der har sømrum lagt til på midten, så kan du også bruge den til at skære, for det vi i virkeligheden skal skære er en 30 graders trekant. Og jeg skal nok vise jer, hvordan man skærer dem lige om lidt, men så skal jeg have flyttet kameraet, så I kan komme herover og se, hvad det er, jeg laver. Jeg har ikke tænkt mig at vise jer, hvordan jeg skærer alle delene en gang til, for det har vi set både i blok 1 og blok 2. Hvis du er i tvivl, så gå tilbage til videoen med blok 1, for der er en rigtig detaljeret gennemgang af, hvordan vi skærer alle delene, og det her det foregår på nøjagtig samme måde, som både til blok 1 og blok 2. Om lidt så flytter jeg kameraet herover, og så viser jeg, hvordan jeg skærer sidetrekanterne til blokkene, så du kan lave dem firkantede. Klar til at kigge på sidetrekanter til at sætte på blokkene for at lave dem kvadratiske. Hvis du vil bruge skabelonen i mønstret til at skære efter, så foreslår jeg, at du printer et stykke papir, som kun er til den her skabelon. Og du skal være opmærksom på, at jeg har inkluderet sømrummet i skabelonen, så du skal ikke lægge sømrum til. Når du har gjort det, så kan du placere papiret oven på stoffet og skære i stregen hele vejen rundt. Der skal bruges 4 trekanter til hver blok. Og da vi har 3 blokke, så skal du bruge 12 trekanter. Men man skal lige være opmærksom her, fordi vi skal bruge 2 trekanter, der vender på en måde, og så skal vi bruge 2 trekanter, der er spejlvendte. Det betyder ikke så meget, hvis man bruger batikstoffer, der er ens på for- og bagside, men det betyder noget, hvis man bruger stof, der har en ret og en vrangside.
Måden man opnår spejlvendte dele på, når man har stof, der har en ret og en vrangside, det er ved at lægge stoffet enten vrang mod vrang eller ret mod ret i en stak. Så vil hver anden trekant, man skærer, være spejlvendt. Hvis man har en 60 graders lineal, der har sømrum lagt til på midten, det vil sige, at den kan skære 30 graders trekanter, så kan man bruge den også. For at bruge den lineal, så skal man have en strimmel stof, der er 7,5 inches. Og det er ikke fordi, at det sådan er stor magi, hvordan jeg er nået frem til det tal, men jeg kan simpelthen tage min lineal og lægge på den trekant, jeg har her, at det er 7,5 inches, der passer. Når jeg lægger min lineal på, så skal jeg være opmærksom på, at midterlinjen på linealen, den er her. Og så er der en stiplet linje herude, der ligger sømrum til. Og det er naturligvis sømrumslinjen, jeg skal bruge oven på min skabelon for at få den rigtige størrelse, fordi der er sømrum inkluderet i skabelonen. Så I kan se her, hvis jeg lægger 7,5 inch linjen på min lineal her, der ligger med 7,5 inches, så er det den højde, jeg skal bruge. Så jeg skærer 7,5 inches. Og så skal jeg skære trekanter. Se. Når jeg nu skal skære de her, så skal jeg jo huske, at jeg skal bruge den stiplede linje herude. Hvis jeg tager et stykke papir, så kan I garanteret bedre se. Så tager vi et stykke hvidt papir og lægger under. Så skal I se her. Så har jeg midterlinjen her på linealen. Og jeg har en stiplet linje herude. Det er den, der er sømrum. Og jeg skal huske, at det er den herude med sømrummet, jeg skal bruge. Jeg starter med at skære en ren kant herude, så jeg har en pæn lige kant at skære op imod. Og det gør jeg ved at lægge, jeg har lige sørget for, at det her det er skåret pænt af jo. Så lægger jeg en horisontal linje på min lineal langs den pæne lige kant her. Og så skærer jeg. Sådan. Nu er jeg højrehåndet, så jeg er nødt til lige at vende stoffet om, for jeg kan ikke skære herover til venstre for mig. Så tager jeg min 60 graders lineal her, der i dagens anledning skal skære 30 graders trekanter. Og jeg lægger den stiplede linje, altså med sømrum, mod den renskårne kant, jeg har her. Min 7 kanten af strimlen. Så kan jeg skære. Sådan. Hvis jeg nu har stof med en ret og en vrangside, så skal jeg for at få spejlvendte dele, for jeg skal bruge dem spejlvendt, så skal jeg lægge stoffet enten ret mod ret eller vrang mod vrang. Det er at få spejlvendte dele her. Sådan. Den her skal på den ene side af den halve blok, og den der skal på den anden side af den halve blok. Så der var til en blok. Nu bliver det lidt specielt, fordi nu skal jeg jo skære den næste her. Og I kan godt se, at jeg er lidt på. Hvis jeg skærer en hel her, så bliver det jo en 60 graders. Så det jeg skal, det er, at jeg skal finde sømrumslinjen igen her.
Og sømrumslinjen ligger mod den skæve kant, jeg lige har skåret. Spidsen af linealen ligger mod strimlen heroppe. Og så får jeg en lige linje her. Så kan jeg skære. Sådan. Så havde jeg til blok 2. Og den næste, den er nem. For her skærer jeg mod en lige kant på stoffet. Igen, husk at det skal være ud til sømrumslinjen, men sømrumslinjen på linealen. Spidsen af linealen mod kanten af stoffet, 7,5 inch linjen mod den anden ende af stoffet. Sådan. Så har jeg trekanter til blokke. Hvis jeg nu ville bruge papirskabelonen, så kunne jeg lægge oven på stoffet. Være sikker på, at jeg har stof alle steder nedenunder. Så kan jeg lægge min lineal på, og så kan jeg skære i stregen. Og på den måde kan jeg skære 30 grader, selvom jeg ikke har en 60 graders lineal. Det næste, der skal ske, er, at vi skal have syet vores blokke. Og det foregår på nøjagtig samme måde, som da vi syede både blok 1 og blok 2. Vi husker, at stoffet skal om på den side, hvor der ikke er trykt noget på. Vi starter med at lime første del fast. Folde, skære til, læg del 2 på, mens vi stadigvæk er foldet, så vi kan se, at del 2 dækker hele A2 med sømrum. Så syr vi i stregen. Når vi har gjort det, så folder vi mellem A2 og A3, skærer til og fortsætter ned efter. Og vi skal huske, at vi skal sy både A og B-dele. Når vi har syet alle A og B-delene, så syr vi A og B sammen til trekanter. Og det bliver jo 60 graders trekanter. I kan se, at jeg har A og B her, de skal så syes sammen til 60 graders trekanter. Så syr vi 3 60 graders trekanter sammen, og så skal vi i gang med at sy vores hjørner på, så vi får en kvadratisk blok. Når vi skal til at sy hjørner på, så mødes vi igen, og så viser jeg, hvordan man syr dem på, og til sidst syr den midterste søm, hvor vi får de 2 halvdele af blokkene syet sammen til en hel blok. Hvis du er i tvivl om, hvordan det var, vi syede, så gå tilbage og kig videoen til blok 1. Der er en meget detaljeret gennemgang af, hvordan man starter både med at lime og skære til og sy delene, og der er også en meget detaljeret gennemgang af, hvordan man syr A- og B-delene sammen. Og til sidst, hvordan man syr de 3 trekanter sammen til halve sekskanter. Vi mødes igen ved symaskinen, når vi er klar til at sy vores hjørner på. Igen. Her er blok 3 færdigsyet, eller i 2 halvdele, ligesom alle de andre blokke, vi har lavet. Hvis du gerne vil lave sekskanter, så kan du sy dem sammen nu på midten her til sekskantede blokke. Hvis du godt de skulle være kvadratiske, så skal du bruge dine sidetrekanter, som du skal sy til de halve sekskanter. Så får du en kvadratisk blok.
Når du skal sy trekanterne på her, så skal du være opmærksom på, at side består af stof, mens den anden side har papir på. Derfor vil jeg sætte knappenåle i, så du er sikker på, at papiret ikke trækker stoffet for meget. Jeg vil sætte en knappenål i hver ende på det her stykke, og så vil jeg sy dem sammen. Så det er næste opgave, og når vi har gjort det, så vender vi tilbage og snakker om, hvordan vi får det hele monteret til en bordløber. Jeg har fået syet blok 3 sammen med sidetrekanter og syet den sammen på midten. Det næste jeg vil gøre, det er at fjerne papiret. Jeg har ikke brug for det mere, og det fylder virkelig meget. Så jeg vil få svært ved at presse sømmen her, hvis ikke jeg fik fjernet papiret. Den er virkelig tyk herinde i midten. En god måde at fjerne papir på, det er at holde imod med den ene hånd og trække med den anden hånd i retning af sømmene. Så kan I se, så får vi løsnet papiret og kan pille det af. Nogle gange så ligger der noget papir inde i sømmene i små stykker herinde. For eksempel lige herinde under. Hvis man synes, det er svært at få ud, og man ikke rigtig kan få fingrene til det, så kan det være en rigtig god idé at bruge en god pincet, som den her, til lige at få fat i papiret med. Der er ingen tvivl om, at det her med at fjerne papiret er en af de mere trælse ting ved at systems. Men det giver et godt resultat, som man nok ellers ikke ville få. Jeg ville i hvert fald ikke forsøge på at sy de her mange spidser uden papir, fordi så tror jeg er blevet vanvittig, inden jeg var færdig. Det havde jeg aldrig fået til at passe sammen. Men så det er bare at pille papir. Og når man har fået syet alle 3 blokke sammen og pillet papiret af, så er det tid at presse blokken godt, og så sy de 3 blokke sammen, så man får samme bordløber. Som I kan se, er blokken ikke helt kvadratisk, den er en smule aflang, men det passer nok meget godt til en bordløber, eller for den sags skyld til en kaffeserviet, hvis man nu havde lyst til at lave 3 kaffeservietter, der ligner hinanden uden at være ens. Så jeg vender tilbage til jer, når jeg har fået syet alle 3 blokke sammen, og vi kan sætte blokkene sammen på midten til en bordløber. Velkommen til igen. Så er bordløberen blevet færdig. Den er syet sammen med alle 3 blokke. Når du skal kvilte bordløberen, så vil jeg nok undgå at kvilte i de allertykkeste steder, altså der er de allertykkeste samlinger, fordi det bliver svært at få pænt. Og hvis jeg skulle kvilte en bordløber som den her, så ville jeg kvilte den med et mønster, der går ud over det hele, altså det der hedder kant-til-kant mønster. Fordi der sker relativt meget i den i forvejen, og fordi jeg har de punkter, som jeg ikke rigtig har lyst til at komme i nærheden af. Når jeg kvilter, det kan jeg bedre styre, hvis jeg kvilter sådan et ud over det hele mønster. Jeg håber, du har haft det sjovt med at sy netbommen, og jeg glæder mig til at se billeder af dine færdige resultater. Tak fordi du så med.